Vi er nået til Grand Final her til Elgigantens Foot Live Live fra DS Rec i København. Vi er kommet til det afgørende tidspunkt. Er du klar, Daniel? Det er. Det bliver rigtig, rigtig fedt. Vi har jo Kong mod Fredberg i finalen. Kong, der kommer fra upper bracket i dag. Det vil sige, den her bedst ud af tre, der har han faktisk allerede en sejr. Så han kommer nemlig her one up og skal kun hive en enkelt mere. Bliver det kort visit med en enkelt sejr til ham, eller tror du, vi går hele distancen? Uha. Jeg elsker at stille dig det. Ja, det gør du vel, det gør du vel. Jeg kan se, du vrider dig indvendigt. Jeg synes, den er svær, fordi jeg kunne godt se begge ting ske. Jeg tror, Lasse vinder i hvert fald en af dem, så jeg tror, Lasse han går med sejren. Men om det bliver over en eller to kampe, det... Han har jo ligesom den her ekstra mulighed. Ja, netop. Men det må give ham noget ro, tænker jeg. Jamen, jeg tror, Lasse vinder en af de to kampe. Så jeg tror, Lasse vinder samlet, fordi han har den her sejr. Men om han vinder begge to... Det, jeg tror lige nu, der sker, det er, at de er ved at indgå et lille vedmål om udfaldet her. Men jeg er ikke helt sikker på, hvad det foregår. Men den slutter med en kram. Så ved man, at det er bindende jo. Og, kærligt ment også, uanset hvad de nu har sagt. Nu kan vi ikke lige høre det. Det virker som to pals, der møder hinanden her i finalen. Ja, men det danske community, det er heller... Altså, det er stort, men... Og de topspillere, de kender alle sammen hinanden, og de er alle sammen på god fod med hinanden. Ja. Så det er et lækkert community at være en del af i hvert fald. Det virker lidt hyggeligt. Det er det også. Ja. Det er det skal man også. Se, hvad hit der sidder og spiller, der spiser chips ved siden af. Vi tager lige Lasses hold hurtigt. Vi har De Gea, Timo Tassisen på mål, Walker, Alderweireld, Ramos og Marcelo, firebackkæden, Modric, Casemiro, Dele Alli på midten, og Messi, Ronaldo og Suarez på toppen. Ikke så meget at sige til det. Det er et verdensklasse hold. Og så har vi Fredbergs hold her. Timo Tassisen, De Gea, Walker, Luis, Ramos, Marcelo, firebackkæden, Kanté, Suarez, Pogba på midten, Messi, Neymar og Ronaldo på toppen. Jeg er lykkelig for, at du ikke endnu har spurgt den. Så går du lige den her igennem, Andreas? Jeg kan klart nok læse med småt mine gamle øjne. Glem brillerne derhjemme. Ja, præcis. Det bliver spændende, det her. Det bliver super, super spændende. Det gør det. Jeg synes, det har været en fornøjelse at se begge spillerne, og begge to har jo været i dramaer uden lige over for Arke, som de to har været de store drenge til at slå ud af turneringen. Lige netop. Og hvis det ikke skulle være Arke, så skulle det helt sikkert være de her to, der var i finalen, synes jeg indtil videre. Som, når vi har set de kampe, vi har set på stream, vi har selvfølgelig ikke set dem alle sammen, men hvad vi har set herfra, så er det velfortjent. Ja, det synes jeg også. Man kan sige, de har begge to stået Arke, som alt andet lige er, hvad skal man sige, den mest... Jeg vil ikke sige, at han er den bedste på den danske scene, men den mest profilerede. Ja, og de har begge to stået ham. Det vidner om kvalitet, ikke? Og det, specielt også på en dag, hvor vi synes, at han har spillet godt. Ja, han har manglet marginaler, men han har spillet rigtig godt. Ja. Specielt offensivt har han gjort det virkelig, virkelig godt. Ja. Manglet lidt defensivt. Men, ja, det er jo altid en benchmark, der er godt at stile efter. Og jeg tror også, at Kong og Fredberg er to af de danske spillere, som bliver spændende at følge internationalt også fremadrettet. Fredberg selvfølgelig, der har været lige ved næsten for at komme videre nu her. Men jeg tror også, Kongen vil have det i sig i fremtiden. Godt spå. Starten af appen kunne være spændende for dem, hvis det er et spil, der falder godt for dem, for en god start. Altså ud fra de meget, meget tidlige og meget, hvad skal vi sige, små ting, vi har fået at vide om FIFA 18, så bliver det et spil, hvor de har ændret indlægsdelen af spillet. Mm-hmm. Og typisk, hvis de ændrer en del af spillet, så er det den del, man skal bruge, fordi ja, det er så nyt, og der har altid været lidt fejl i, nu skal vi få med her, Messi, okay, lidt cocky med en hel aflevering, det lykkes heller ikke. Men så er det typisk der, at der er lidt fejl, og sådan, de har måske overpowered det lidt, når de laver noget nyt. Så det kunne godt tænkes, at det bliver et spil, hvor indlæg er den letteste måde at score på. Og det vil jeg ikke sige, det er ikke noget, der passer de her to spillere så forfærdeligt meget. Men alt er relativt, og man kan jo sagtens tilpasse, og det kan også godt være, at indlæggene i spillet slet ikke er så gode, fordi folk måske ikke kan finde ud af dem. Der kan være mange ting, men ud fra de korte og tidlige meldinger, vi har, så vil jeg faktisk ikke sige, det er deres spil. Nej. Men det er rigtig tilpasset af det væsentlige ord der, når der kommer den der ved nye udgave. Hvem dominerer i starten af spillet, er måske ikke dem, der dominerer længst tid, men, er måske hurtigt ud af starthullerne. Nå, lad os tage et beat på det. Vi har haft de første næsten 10 minutter spil. Vi har Fredberg i det røde, og de sorte trøjer er altså kongens lige nu. De har så bragt den store tennisbold ud på banen i dag. Ja.
Det ligner faktisk en utrolig lille tennisbold, synes jeg. Og så er spillerne utrolig store. Lad os se her. Et mål! Allerede! Ronaldo! Den havde jeg ikke set. Den havde jeg ikke selv set. Det ser selv lidt i chok ud i karakteren der. Fredberg med åbneren på dagen. Han er da god til at score tidligt. Ja, det er et lidt underligt mål, synes jeg. Altså, en halvflugter, et finesse-skud, som en halvflugter, der sidder nede i hjørnet. Og det reger han fra mig altså ikke ned til den, så 1-0. Ja, og vi sidder bare og hyggesnakker her, lige pludselig ud af det blå er der en kasse. Ej, jeg havde altså ikke regnet med, at den afslutning gik ind, det må jeg ærligt erkende. Men flot mål af Fredberg, og godt set, at det med vinklen igen. Den vinkel kendte jeg ikke, eller havde jeg ikke set, så det er rigtig flot af Fredberg. Åh, nu er der frit. Er altså mål. Der er meget frit. Der er mål, hedder det. Du skal stoppe med at kalde. Stop med at sige. Der er mål. Der er mål. Der er mål. Nej, det ligger. Igen. Ja, det er. Mr. Jinx. En eller anden går over og prik til kongen. Han skal lige vågne op og være med her. Det må du nok sige. Fredberg, han spiller. Og han er fem i forsvaret. Altså, hvordan kan det der så gøre? Vanvittig start. og dobbelt jinx fra din velkommen. Cursor til commentator once again. Kan man bare skåle mund? Ja. Noget spændende. Der mål! Ej. Suarez ind i feltet. Hvad kan han finde på? Stepper one lykkes ikke i første omgang. Og hvem får den så? Det gør Bækkelund. Han skåler den væk hver gang, men han burde måske lige få det bygget op på en eller anden måde. Ja, altså man kan sige, det er svært at gøre med den formation, han spiller, og den måde, han spiller, eller gerne vil spille på. Men jo, han burde holde lidt i bolden, fordi det her, det ser altså farligt ud. Messi med et scoop-turn. Hvad kan han finde på? L2-R2, Messi! Step over! Messi! Oi! 2-0! Der er mål! To mål efter 22 minutter og 22 sekunder. Vi ser den lige igen her. Messi, det er så godt lavet. Undskyld, Lasse, han er lidt på hælen i den situation. Ja, jeg er jo lige ved at sige, at det var lidt for meget L2, R2, R2, D2 over det. Ja, altså, lidt for meget Star Wars. Ja, lige præcis. Use the force. Men det lykkedes altså at klemme anden kasse ind for Fredberg. Ja, det er godt lavet det der. En lille boldrul og et speed boost. Så du når til Ronaldo. L2, R2 taber den. Så skal Lasse finde på et eller andet i hvert fald, hvis han skal nå at komme tilbage i kampen. Det lærer lige. Ude på venstre kanten har ikke så meget hjælp herude. Nej, stopper lidt op. Ja, holder godt i bolden. Suarez, det lader lige. Modric, ind til Ronaldo! Bliver blokeret. Det er sådan en god mulighed. Helt sikkert. Og så går det den anden vej. Dejligt, ej, dejligt. Men Fredberg, han får bare så meget plads. God glidende. Ja, taklet, og ja, så får Marcelo bolden. Godt forsvarsspiller Lasse, trods alt. Det så ellers nervepirrende ud. Hurtigt blevet en 3-0 efter en halv time. Lasse fastholder altså her. Messi vinder duellen. Hovedstidsduellen vel at mærke. Og så er det Suarez til Messi igen. Ronaldo scoop-turn. Hvad kan han finde på? Uha, det bliver lidt for småt. Prøv at finde Messi derinde. Det er så marginalt med de her millimeter, de skal have på plads, når de står i det feltet der. Men lykkes altså ikke den her gang. Selvom, jeg ved, kongen virkelig, virkelig gerne vil have en på tavlen. For lige nu er det altså ikke ret at være bagud 2-0. Og slet ikke den, der hedder halvleg. Fordi så begynder vi helt sikkert til Fredberg pakker den ind. Ja, altså man kan sige, Fredberg, han er nok fint tilfreds med, hvordan første halvleg har udmøntet sig indtil videre. Han får en 2-0 på, ja, på hver 20 minutter eller sådan noget, tror jeg, der var gået. Lige præcis. Lasse er slet ikke vågnet op og kommet ud af startholderne endnu. Han har selvfølgelig en kamp mere. Ja, det skal vi tage til mindes jo, at det er som sagt en bedste ud af 3. Og en sejr er allerede i kongens favør, da han kommer fra upper bracket i den her turnering. Lad os se, hvad han kan finde på her med Messi. Godt forsvarsspiller Fredberg, der ja, måske bare skal tage tempo ud af resten af halvlejen her, og så komme til pause med en 2-0-føring. Og så tage den derfra. Det må være hans første mål. Ikke at lukke kongen ind i kampen nu her. Ja, helt sikkert. Vi vil selvfølgelig også gerne seal the deal. Og vi kommer nok til at se nogle stikninger af den dur der. Ja, det tror jeg også. Specielt fordi Lasse skal jo fremad, så der kommer jo til at være noget plads i hans bagrum. Men hvis Lasse nu havde en højre kant, hvis nu han spiller med en anden formation, så er der altså været oceaner og plads derude. Men når han spiller den her 5-2-1-2, der er altså plads til Ronaldo. Der er mål! Er der ikke vinget? Der er ikke vinget! Der er mål! Der er en sikker kasse, ja. Man kan endda høre ham sige ja, yeah, ja, yeah. Halvvejs på vej inden. Endnu en kasse til Fredberg, udnytter de chancer, og det er jo det der ulempe for kongen, at han skulle stå så offensivt. Du har netop pointeret det, og godt udnyttet af Fredberg til 3-0. Ja, jeg kan ikke rigtig se, at Lasse komme tilbage i den her kamp.
nu skal han passe på, at det ikke bliver pinligt. Får den lige endnu en replay. Jeg ved ikke, hvem det er derude. Det er Ramos, der ophæver offside-fælden. Og så er flot. Flot lop. Puha, Lasse. Ja, den her kamp er vel lidt, jeg vil ikke sige død, men lidt overstået. Ja, allerede 45 minutter inden, det er... Jeg ved ikke helt, hvad han, han laver. Ronaldo her, har gerne finde på. Ej, ah, ikke det vilde. Fadberg tør altså spille den ud af forsvarszonen nu, i stedet for bare at låse den væk. Så er den Neymar på højkanten for Fadberg. Han har altså rigtig meget plads overfor Ramos. Vinder fysisk duel, og så er en step over tilbage i banen. Skudfinte, fastholder. Carl Walker her, hvad kan han finde på? Ind til Suarez, det kan godt blive farligt. Messi i feltet. Ej, det bliver lidt for meget af det gode. Det var ellers lækkerier. Og vi går altså stadigvæk til pause ved kongen. Og, ja, det er ikke kongen, der fører 3-0 til sådan noget. Det driller lidt. Ja, det er trold med de navne der, specielt Fredberg. Ja. Det kan være, at han mener, at han er kongen af FIFA-scenen. Mm. Lige nu ser det i hvert fald sådan ud. Det ideelle navn ville jo nok have været Poseidon, og så er han ligesom kongen over vandet, som er Liquid. Langt ude. Hvis man ikke har haft oldtidskundskab, så lidt. I har haft gode referencer der, men så ikke overdo it. Det er rigtigt. Men lad os se, hvad anden halvleg i det mindste kan byde på lidt opvind, som godt kunne gå til kongen her indtil videre. Ja, jeg kan godt forestille, at han mentalt måske bare er på vej over i den sidste kamp. Straffe? Nej. Det var ren bold, mener dommeren. Så det egentlig også sådan ud. Marcelo heroppe mod Bale. Bale har rigtig meget plads herude på venstre kanten. Han skal bare fastholde. Flat ind til Son. Oh! Får hjørnesparket. Spiller den kort til Marcelo. Dragback. L2-R2. Flat ind. Lykkes ikke. Og så går han frispark. Nej. Gør han ikke. Fredberg fastholder bare bolden. Imar løber herover for Ramos. Kan han finde nogle lækkerier måske? Ja, lidt. Lidt hæler, lidt hæler to, men mister bolden lige så hurtigt. Det er rart at have lidt plads at arbejde med. Altså, han har enormt meget plads her. Er på vej ind i feltet. Tæt på at komme igennem. Er stadig forsøg her. Ude, der er offside, tror jeg. Ja, der er vinket. Og fløjtet. Ja. Udmærket forsøg dog, men igen, Fredberg holder lidt tæten på bolden her i starten af anden halvleg, og kan meget hjemkøre den hjem i den stil. Ja, der er ikke så meget at skrive hjem om lige for tiden. Måske kan vi håbe på et lækkert mål fra Fredbergs side, eller bare nogle lækre driblinger. Ja, ved ikke godt, han kørte en rimelig tekst på lige nu. Der. Suarez skal han gøre til 4-0 ind til Pogba. Ej, hvor er det lækkert. Triller den ned i hjørnet. Hvor er det smukt. Pogdab. Tre styks for det fjerde mål, og Fredberg. Det er lidt pinligt, er det ikke det? Det er jo netop det, og det tror jeg egentlig også er fint nok for Fredbergs vedkommende, det her med, fordi kan han kan det give lidt mentalt pres. Ja, det er det, jeg tænker. Altså. På kongen. Kan han tilte ham ind i næste kamp også? Er det rigtig godt? Kan han ikke få lov at reset mentalt, Lasse? Så bliver det bare endnu værre for ham. Så. Ja, lad os sige, at Fredberg måske får et hurtigt mål i den næste kamp. Så kan det godt være, at Lasse tænker, nu skal jeg bare ikke sådan der ydmyges. Og så tør han måske gå op og gå efter udligningen. Ja, og det der, vi skal dukke os, om der lige pludselig kommer en controller flyvende eller et eller andet. Fordi kongen, han ser relativt ufaset ud på kamet nede i hjørnet, men... Så er bagud 4-0, ikke? Det er måske lige før det heldte, det ikke bliver streamet. Ja. Puha. Men lad os se, hvad resten af kampen byder på. En halv time endnu. Ja, for det er svært at bruge tiden effektivt nu. Man kan måske læse lidt sin modspiller lidt, og dominerer du de sidste 30 minutters tid, vil det jo selvfølgelig også være fint for dig, men det er også bare rigtig, rigtig surt for kongen at lægge en masse energi i den her kamp nu, fordi den energi, den skal altså virkelig bruges i næste. Jeg tror måske bare, hvis jeg var ham, ville nok bare pakke mig, så det ikke blev værre end 4-0. Au, hvor er det godt lavet. Men så det ikke blev værre end 4-0, og så bare have fokus på næste kamp. Han kan ikke komme tilbage i den her, så det er lidt ligegyldigt. Kan prøve bare at lave noget lækkert her, løbe over bolden, og så er det Messi. Skyder Messi! Okay. Selvfølgelig tager han chancen nu, den der er ikke grund til. Ja, hvorfor ikke? Han kan lave nogle lækre mål, fordi det ikke gør noget.
Lasse spiller den bare lidt rundt nu. Ja, det er lidt autopilot. Ja, det tror jeg for begge sider. Og hvis du rent faktisk har noget kreativt, du vil proppe op med, så er det heller ikke her, du skal gøre det, kan man sige. Nej, det er lidt unødvendigt at vise sin tricks, når man er bagud 4-0. Eller når man er foran 4-0, for den sags skyld. Ja. Men det mål vil være momentum, og skal vi aldrig afskrive for de to her. 5-0 vil være et skræmmende resultat i den første kamp i Grand Final. Vi har snakket om, hvor tæt kampen har været i dag. Vi har haft to af de afgørende kampe i dag, haft ude i straffespark. Ja, det er det jo bare spil til et mål. Ja, lige præcis. På en meget pæn måde. Det er meget her med scoop-turn. Ah, det lykkes ikke helt. Så lidt i chok over, at vi pludselig har en 4-0-føring, men fuld fortjent fra Fredberg. Han har altså virkelig brugt sine chancer. På ja, men så også i en finale, hvor man tænker, at det burde være mest jævnbyrdigt ja. I forhold til nogle af de tidligere kampe, ja. Hvor der var lidt top mod bund i forhold til seeding. Mm. Så det her, det er jo ja, de to bedste på dagen, og så er det bare Fredberg, der kører afsted, fører 4-0, måske 5-0 her med Ronaldo. Ja, det ser også simpelthen fornemt ud nu. Det gør det virkelig. Jeg tror også bare, Lasse, han er mentalt, han er ude. Han er allerede i gang med næste kamp. Ja, sidder lidt og stiger op på timeren. Der er heller ikke rigtig andet at gøre. For hans vedkommende et chokerende resultat og en chokerende start på finalen. 5-0 nu her. Med et par minutter endnu at gøre godt med. 15. slagsen, så... uha. Har du været i den situation før, hvor du rent faktisk er så langt bagud, og der bare er... Der var nul at gøre. Hvad gør man? Jeg har været... jeg tror faktisk, det var mod Lasse. Hvor i en 8-delsfinale eller sådan noget for nogle år siden, hvor han var foran 2-0. Og der var en halv time tilbage. Og jeg var sådan, jeg vidste ikke rigtigt, om jeg skulle gå op og satse, eller hvordan. Fordi jeg ville ikke, ydmyges og tabe rigtig stort. Men jeg ville selvfølgelig gerne tilbage i kampen. Så jeg valgte at gå op til værk, så jeg tabte 2-0. Måske 3-0, det kan jeg faktisk ikke helt huske. Det var ikke verdens undergang. Men jeg ved, at Al-Bashir... Jeg har spillet en finale mod Primetube for et års tid siden, tror jeg. Hvor Primetube blev endt med at vinde 7-1. Eller noget i den dur. Det var altså på stream og det hele. Og det var efter, at Mohammed havde vundet verdensmesterskabet kort tid efter. Så det er sket før, at man har fået, der er nogen, der har fået en losing på stream i en finale. Og Al-Bash har vi ikke set så meget til i dag. En af tabte første runde. Tabte første runde, og så jeg tror han vandt en enkelt, men der følte han også ude af losers bracket. Og stadigvæk seedet 6. eller 7. På dagen, ikke? Og stadigvæk ikke berettet i denne turnering i hvert fald. Nej, lige præcis. Men altså generelt har han jo et højt niveau, og der er han jo også blandt top 5-6 i Danmark. Ja. Men der er så også forskel på head-to-head og foot. Det kan jo også have noget at gøre. Lidt sjovt, at man er nok nødt til at drage det konklusion, for der var også snak om, at han havde det dyreste footmandskab. ja, jeg ved ikke, hvor meget han spiller foot. Altså, alle her spiller foot meget, fordi de har jo alle sammen forholdsvis gode hold, og mange af dem de spiller weekend league hver weekend. Mm. Men der er stadig forskel på at spille foot og head-to-head, og hvis han har spillet primært spillet head-to-head op til, lad os sige, der er en reducering her, det var der ikke. Hvis han primært har spillet head-to-head op til turneringen, så kan det godt kræve lidt tilvælling at komme tilbage til foot. Omvendt kan man så sige, at det er måske lidt hans egen skyld, hvis han kun har trænet head-to-head, eller primært har trænet head-to-head op til en foot-turnering. Så man kan sige, det kan godt være undskyldning, men om det er en god undskyldning, det er op til den enkelte at vurdere det, ikke? Ja, lige præcis. Sidste minutter løber af stab i den her kamp. Ja, uændret resultat, Fredberg. Det er vist det bedste for alle, at vi kommer ind i en ny kamp. Ja. Der var lidt stillestand og lidt... Ja. Og det er jo også bare hårdt for kongen at sidde de her sidste minutter og vende på, at vi rent faktisk kan komme over til en ny kamp. Men lige der er altså et skud mere for Lasses vedkommende. Det er en bedst ud af tre, så der skal to sejre til på en af de to spillere. Og lige nu står det 1-1. Sidste skud i kongens bøsse, ja. Som man jo siger. Ja. Og det bliver svært at vente den fra det her... Det her nederlag på 5-0, vil jeg mærke. Godt, der ikke er målscorer involveret, og det er igen bedst ud af to. Ja, så var den ved slut. Puh, ja, hvis vi har haft hjemmebane udbane. Ja. Så har det været en noget større mundfuld, men nu resetter vi. Det gør vi. Og så får du lov at kalde den igen. Vil du ændre dit udfald? For du sagde jo, at kongen hæver den her totalt set. Nu står der 1-1. Ja. Du kan egentlig stå... Jeg skal have et svar, inden vi går i gang. Jeg skal have et svar, inden vi starter. Inden du når at få noget info. Inden jeg får noget info, jo. Ja. Nej, jamen, jeg tror på Lasse. Det gør jeg. Okay. Jeg tror, at
nu tager han den, og han skal også bevise noget. Nu har han tabt 5-0. Det er ikke okay i en finale. Nej. Nu skal han vise et eller andet. Ja. Det tror jeg, han gør i den her kamp. Okay. Hvad med dig? Nu første spørgsmål. Første gang, du skal predikte. Jeg tror, at han er tiltet, men ikke så tiltet. Men når Fredberg han scorer det første mål i første halvleg efter 29 minutter. Hvor mange sekunder? 42. Okay. Så kommer han ikke tilbage i kampen. Så okay. Lukker Fredberg den. Men stadigvæk kun med en 2-0'er. 2-0'er. Ja. Det er meget præcis. 2-0 til Fredberg. Ja. Okay, så er vi jo i hver vores båd. Du, det er første gang, jeg kaster FIFA nogensinde. Jeg vil eddermane med at være ham mand, der kommer ind fra sidelinjen. Hvis du rammer, hvis du skruer 29 minutter, så skal du stoppe med at kaste. Ja, så er det bare stop for tomme. Paktioneret efter. Ja. Lad os se, hvad der kan ske mellem de to hold. De er stille og roligt på vej indgame nu her. Vælger de sidste hold taktikker og på plads. Indstillingerne skal være der for de to spillere og de to controllere. Det her, det bliver spændende. Det skal vel og mærke pointeres, at de sidder live lige ved siden af os. Og de spiller altså også om 24.000 kroner. Ja. 20.000 til førstepladsen og 4.000 til andenpladsen, og så tredjepladsen har også fået de sidste 1.000, ikke? Ja, og der er så et markant skift mellem de fire og de 20. Men ja, det er lige præcis, og det burde altså have noget at sige, tænker jeg. Så selvom Lasse lige har tabt 5-0, så har han altså... og han måske er lidt demotiveret, så burde de penge motivere ham, og forskellen på den pengepræmie der. En god dagsløn at hive 20 klik. Ja, men hvis det er de spillet 6-7 timer, det er en okay timeløn. Helt sikkert. Det kan vi ikke... Og så er der selvfølgelig også ranglistepoeng til sportsgaming. Ja, det er jo top 6. Ranglisten. Ja, men der er flere point, sjovt nok, til vinderen end til andenpladsen. Så der er også lidt at kæmpe for der. Hvor tæt er vi i toppen af ranglisten, hvor de to spiller lige nu? Kan du huske det sådan lige på... Akke har lidt et forspring, ikke? Til de andre. Ja. Men jeg tror... Jeg tror, de ligger henholdsvis 5'er og 6'er. Ja. Det er omkring. Så de vil nok kunne tage et spring op på en plads eller to. I hvert fald indhente lidt, fordi jeg ved... Så vidt jeg lige husker, så er det Akke og Revhjort og Dingo og Prime Top i top 4 og Basha. Akke, Basha, Revhjort... Prime Turbo og Dingo, tror jeg er top 5, så de må ligge 6 og 7 eller sådan noget. Okay. Og ingen af dem har jo gjort det... Akke har gjort det okay at komme på en tredjeplads, men de andre har ikke gjort det synderligt godt. En Barca, der rød tidligt ud. En Prime Turbo, der bliver han top 8 eller sådan noget, tror jeg. Så de kan jo indhente lidt via de rankingspoint, de får nu. Ja. Det skal da ikke være quizshow hele vejen igennem. Vi er altså kommet indgame nu i Grand Final. Den afgørende kamp, de her næste 2x5 minutter. Og vi ser her et hjørnespark til, det må være til Fredberg her. Bliver slået ind til forreste, men det Rea griber ham ud. Og nu er det altså nu. Ui, det er lige før, der skulle være frisk. Åh, hvem er hurtigst? Okay. Keep it. Ja. Rul nu. Men jeg tænker, hvis der var blevet den frispark til Suarez der, er det så rødt kort, fordi den oplagt målchance, han... Det er jo spørgsmålet. Eller som man kaldte det i gamle dage, han var sidste mand, bæresmand. Men det bliver ikke dømt, så det kan man kun gissen om. I hvert fald Fredberg på bolden her med Pogba, bruger hans fysik rigtig godt ind til Suarez, bliver taklet. Og vi ser situationen meget lige fordelt spil indtil videre. Måske en kontra her, det lader lige, bliver taklet i sidste sekund, hvor ellers vil jeg sende Suarez i dybden. Så hold da stopper hinanden lige, inden det bliver spændende. Der. Suarez, Kanté, ind til Ronald, det er en dårlig aflevering. Når han alligevel, det gør Kyle Walker, og han giver et hjørnespark, det tror jeg ikke, at Lasse er så tilfreds med. Lad os se, hvad han kan finde på her. Kanté, Messi, første gang ind over. Hættet væk. Fredberg får anden bolden. Og tredje bolden. Og fjerde. Femte. Ronaldo her. Hvad kan han finde på? Ind til Suárez. Der var med plads der. Snart det er helt rigtigt rundspil. Okay. Han kunne godt have stået 1-0 der til Fredberg. Så havde du i hvert fald ret i, at Fredberg var kommet hurtigt foran. Og måske var Lasse tiltet. Ja, men jeg har aftalt med ham, at vi skulle vente, ikke? Til 29 minutter. Det er rigtigt. Så lidt for tidligt på den. Det også var lidt en skam, hvis vi havde kasse på første reelle chance. Fordi alle bolde inden det har blevet stoppet lidt tidligere i processen. Det her der var det første reelle skud, vi har set på måden. Ja, lige præcis. Lad os se her. Bækkelund. Suárez til Messi. Der er så plads. Messi. Kan til. Fredberg satte sig 2 gange med glidende der. Ja, så er det Kanté, der kommer tilbage og får afværet faren for ham. Undskyld. Denne klumpspil er ikke rigtig mønstre til noget som helst, så Fredberg kommer den vej.
God plads. Ja, god plads til Ronaldo ude på venstre kanten. Hvorfor aldrig var i rilt? Prøv at finde Messi, det lykkes ikke. Får indkastet til gengæld. Og så er vi snart op på de magiske 29 minutter. Nu er klar. Fredberg her, Pogba, Kanté, Marcelo. Godt El Tuerto her ind til Ronaldo. Hvad kan han finde på? Suárez, Ronaldo, Ronaldo ind i feltet! Det var også lidt for tidligt. Jeg skal lige vente. Han når lige at kigge op på timer, det er selvfølgelig skyld til, at han brænder. Så. Her er Bækkelund på anden bolden, taber den dog alligevel. Ja, Fredberg har haft hele kampen indtil videre. Fuldstændig. Det har været meget lidt, vi har set af Lasse. Jeg mistænker lidt formationen for Lasse til at være en del af det. Fordi han har altså ikke særlig meget plads at spille på. Det er meget ind mod midten, og han har den her 5-2-1-2. Og det lukker Fredberg rigtig godt af for. Men til gengæld her Suárez. De Gea kommer godt ud. Men han har ikke nogen kantspiller at spille den op på, og det føler jeg lidt, han mangler. Det skal egentlig rigtig godt lade Suárez. Mangler lidt fart. Ja, så tror jeg ikke, at din... Nu skal han prophecy, den... Skal han sparke til den her? Skal han gælde mål i den anden ende måske? Det lærer lige Suárez. Suárez på kant af feltet ind. Ja, prøv at finde Ronaldo, det lykkes ikke. Men han fastholder, ja. Holder presset her. Marcelo. El Tuerto, rigtig godt lavet. Skal han til gengæld af med bolden. Finder Ronaldo. Finder Modric, som... Han får lov til at beholde bolden. Så er det Suárez. Messi ind i feltet. Hvad kan han finde på? Burpees spin lige ind i Marcelo. Og det kan man altså ikke. Det er nogle år siden, man kan løbe igennem mænd i FIFA. Så Fredberg får bolden. Lykkes bedre for Fredberg her. Indtil han... løber ind i manden. Og indkast til Fredberg. Lidt mere spændende, og vi kan selvfølgelig gå over tid... på min vilde prediction. Men det havde også, været... Det havde været lidt for fedt, ikke? Det gode, jo. Ja. Lad os se Ronaldo her. Fake. Jeg ved ikke, trykket! Ui, Ronaldo! 1-0! For masser af plads. Vi ser den igen. Hurtig afslutning. Helt op i hjørnet. Ligner faktisk, at vi tager træk mere, men... Tager den ja, det er faktisk, hvis du kigger på Ronaldos krop, sådan, det er meget sådan slasket, hvad man skal kalde det, men sidder op i hjørnet. Og jeg havde sagt, Lasse, han ville vinde. Nu er vi kongen foran, vel at mærke. Det står som sagt 1-1. Afgørende kamp. Vinderen her går hjem med de 20 klik. Og taberen var altså skuffet til 4.000 kroner i hånden. Spørgsmålet er, om vi kan finde en ny konge til tronen. Lige nu ser det ikke sådan ud. Der skal ske noget for Fredberg. Vi er stadigvæk i første halvleg. Så. Ja, han scorede også 5 mål i kampen før, så der er... incitament for at sige, at han nok godt kan score i hvert fald et enkelt mål i den her kamp. Men det kræver altså, at han får skabt nogle chancer. 5 minutter inden pausen, og han har ikke haft nogen synderlige chancer. Så vidt jeg lige render. Nice return pass. Fredberg på sidelinjen, nej. Neymar taber den, så det burde tænke på bolden. Really, jeg tror, han får indkast, og det gør han. Får skilt sig fint af med bolden, og så skal han bare sørge for ikke at lukke nogen mål ind i pausen. God bold op til Ronaldo. Får ikke anden bolden. Måske en chance til Fredberg. Suárez. Løber. Men får ikke bolden med. Nej, forgæves nu. Og det der løber, kommer ingen vej ind. Ja. Det er Fredberg. Ja, i hvert fald Suárez i den omgang. Så er det skængel Messi i den anden side af banen. Finder Suárez ind til Kanté. Kan han skyde? Blandt ind til Ronaldo. Neymar, det er godt spil. Neymar, Kanté. Tilbage til Neymar. Scoop turn, skyder! God redning. I overtiden af første halvleg. Scripted. Kan der komme en chance mere? Der er mål. Får et nyt hjørnespark i hvert fald. Det er det aller sidste chance i halvlegen her. Bliver taget ud til et indkast. Får lov til at tage det. Allersidste chance. Allersidste. Messi her. Må ikke tabe den. Det gør han. Væk mænd. Ja. Og halvleg. Pause. Fy. Det hedder pause. Hvorfor det? Nå, der er første halvleg, okay. Og så pause anden halvleg. Okay. jeg retter altid Simon, når jeg kaster med ham. Okay. Så bare rolig jeg vant til det. Så er det okay, man. Så er det okay. Fint nok. Hvis jeg ikke er den eneste, der bliver underlagt det der. Fredberg får lov at starte ud her i
Anden pause, ja, eller, anden pause. Eller hvad er det? på noget, der teknisk set kunne gå, men ikke rigtigt. Lad os se her. Lasse på bolden. Skal han få en 2-0-føring? Det er lige før, han i hvert fald får en stor chance, men... Fredberg, ja, han spiller den bare ud af zonen. Ja, god rundbold. Ja, godt overblik. Og så er det altså op til Suárez overfor Ramos. Bare Ramos. Holder godt i bolden. Og så taber han i det, lige ind, så han giver den til Lasse igen, ja. Jeg ved ikke. Hvorfor er det kun mig? Hvorfor er det kun, at jeg siger noget, det sker? Ikke noget, du gør. Det er ulempen ved at være play-by-play. Så kan man meget hurtigt komme til at se det fjollet ud. Så er det nemmere mig, der bare kan sidde og lave lyde bag. Ej. Wow. Ronaldo. Hold da fast. Taber bolden. Fredberg her. Med Messi. Der skal altså ske noget for Fredberg. Nej, ikke umiddelbart igen. Ikke just. Men alligevel. Det går meget frem og tilbage nu, og det er meget, der er mange boldtab. Bolderobringer. Vær nu positiv. Rigtigt. Men jeg tænker, når Lasse er foran, så burde han da offside. Nå, det bliver ikke dømt, fordi at Fredberg får bolden. Men han burde jo ikke skynde sig så meget og spille sig direkte. Nej. Han kunne godt holde lidt mere i bolden og tvinge Fredberg til at komme frem af banen, og derfor... Ja, tvinge sig selv til at lave nogle åbninger i sit forsvar, som Lasse så kunne udnytte. Ja. Men det gør han altså ikke. Det er meget forsøg på direkte igen. Har altså earplugs i derovre, så hørte den nok ikke... Nej, det... Han sidder også lidt længere væk, end Lasse gør. Lasse fortalte os faktisk, grunden til, at han ikke spiller med høretelefoner eller headset i, når han spiller, det er fordi, så kan han høre nogle af de gange, når Fredberg han laver skudfinder og lignende, det kan man høre på controlleren. Det er faktisk derfor, han ikke gør det. Okay. Der er det godt lavet her. Bale skal han lukke og slukke. Bale! Nej! Selvmål, nej! Må han samle den op? Må han. Altså, i virkeligheden er den nok ikke gået, men... Det tæller ikke helt som en aflevering eller tilbagelægning. Det er bare et træk, som målmanden tager op. Ja. Så er der til gengæld mulighed den anden ende. Suárez. Det er sidste sekund, og igen. Ja, det kan man også godt argumentere for, at ville have været en tilbagelægning i virkeligheden. Men det mener Kudning. Øj, det er dumt lavet af Lasse, det her. Og så er det Fredberg på... Jeg er træt af at sige det, men han var på bolden. Stadigvæk et par spændende minutter i begge ender, vel at mærke, den her gang. Se, det her kan jeg godt lide for Lasse. Udnytter bagrummet, løber ind til der kommer en åbning, og så har han altså bolden med Ronaldo. Ind til Walker, hvad kan han finde på? Han Walker plads. Kan godt skyde, gør det ikke, han er også højre bak. Men trods alt, han kunne godt have scoret derfra. Step over her, 90 grader, step over. Den får han ikke ind, hvor han får hjørnet. Super fint. Så vedvarende pres lige nu fra Lasse, og det taler helt sikkert hans favør. Han er stadigvæk foran det her 1-0. Lad os se, hvad han kan finde på. Ikke det store, så er det Fredberg. Godt forsvarsspil. 20 minutter tilbage af den ordinære spilletid. Og ændrer det her resultat, så ikke ser vi ikke en kasse for Fredberg. Så er der altså ikke ham, der får lov at løfte papchecken. Så bliver det kongen, som indtil videre ser ud til at være kongen af DS Rack. Ja. Er det hans fort? Ja, lidt en sjov situation. At kommer fra et nederlag med 5-0, og så en enkelt sejr på 1-0 bagefter kan udløse den store gave, men man kan jo det sige, viser sig bare, hvor godt han har klaret sig igennem turneringen. Ja, hans tidligere niveau har ja. Båret frugt, og det er det, han hvad hedder det, høster frugten af nu. Ja, lige præcis. Åh, indlæg. Lad os se Messi, jeg skal lukke og slukke. Messi, god redning. Og ikke nogen riposte i første omgang. Lad os se Bale her, hvad kan han finde på? Ja, holder fornuftigt fast i bolden. På højkanten bliver lidt taktet her, Ramos. Skal omstille nu, for Fredberg vil gerne fremad. Nu skal der laves om. Lille pause der. Det er et sjovt tidspunkt. Men, Ja, et kvarter nu, der skal ske et eller andet, ikke? Jo. Og de to personer i billedet. Kongen og Fredberg, de to finalister. Puha. Ja, de har det varmt set ud til. Ja, det er også. Det har vi også. Der er også kommet lidt flere mennesker ind i det her relativt lille lokale. Folk vil jo rigtig gerne se finalen live og få lov at stå bag de to spillere. For, selvom vi har en blæser kørende herinde og åbent der, så jeg kan i hvert fald godt mærke det. Sådan er lidt at være på café i kælderen her i DS Rack, som vi er. Rigtig mange mennesker, og rigtig meget spænding. Det giver os også en lidt højere temperatur. Ja, det er jo med. Det er en,
en del af spillet og en del af omgivelserne, og måske endda en del af charmen. Ja. Man skal i hvert fald ikke sige, at det er let at være gamer, for det tager hårdt på en. Lad os se Pogba her ind mod Ronaldo. Ind til Messi, Messi! Messi udligning. Der er reset. Fredberg med en kasse nu. Den der pause, den var tiltænkt ham. Udnyttede den perfekt. Fik lavet det næste opspil. Spørgsmålet er, om det er Lasse, der lidt kommer ud af, det bliver lidt ukoncentreret den her pause. Kunne man vel godt tænke sig lidt til? Helt sikkert. Og nu er det altså fuldstændig lige mellem de to. Det kunne ikke være tættere, og vi nærmer altså de sidste 10 in-game minutter. Og måske noget forlænget spilletid. Ja, det kommer vi muligvis ud i. Det kunne godt se sådan noget. Og det vil være lidt en vanvittig dag, hvis vi afslutter det med tre upper bracket finale kampe, hvor det alle tre har været straffespark. Ja, så kan man sige, at det bliver ikke meget tættere. Lad os se, hvad Lasse kan finde på nu. Om vi kan svare tilbage og komme ovenpå igen. Du vil helst ikke lave fejlen her til sidst, der indløser en kontra fra modspillerholdet. Så Lasse skal prøve at gøre det så sikkert som muligt. Men det er også tit i de her ældre timer, vi kommer til at se fejlen. Ja, lige præcis. Og det er også, når man tænker, jeg skal bare lige holde den til pause, eller lige til slutfløjtet er det så, men bare lige holde den til forlænget spilletid. Så bliver man lidt ukoncentreret, fordi man tænker på det, og ikke rigtig har fokus på det, der sker lige nu her ind i kampen. Og så kan man blive straffet. Lad os se, det er Son. Ikke hurtigt nok. Try again, Son. Vi stoppede nu af Fredberg, og vi nærmer os snart den sidste offensiv. Så er det Son i den anden ende der. Kommer lidt heldigt forbi. Nainggolan her. Der er dem. Tynd frispark, jeg havde ikke set. Der er frispark. Det var først, da jeg hørte Fredberg råbe, nej! det gik godt for mig, der var frispark. Ja. Og så er det Alderweireld, der skal tage det. Yndlingsnavnet. Bedre end Rævehjorten. Der er pondus, der er styrke i navnet. Målspark i den anden ende. Spørgsmålet er, om vi ikke skal ud i noget forlænget spilletid. Det tror jeg. Vi får muligvis lov at se den sidste offensiv, hvis den her bold lander i fødderne. Langsomt opspil. Landt i fødderne på Kyle Walker. Og så et sideskift til Ramos. Marcelo. Måske en aller sidste chance. Han får bygget sig til her. Får indkastet. Det tror jeg også, han er fint tilfreds med. Ja, lad os se, hvad overtiden siger. 3 minutter, så kan lige nå lidt endnu. Spillet, det, der. Det er faktisk rigtig godt spil. Har han noget at lave indlæg til? Måske kan han få et hjørnespark, eller få spillet den ind her. Pogba ind i feltet. Neymar ind til Ronaldo. Ronaldo! Så er det sej! Indkast. Det kunne jeg godt have undet Torres, det der, men... Ja, får indkastet. Kan lige nu eksekvere på den. Sidste chance. Når han går land. Neymar bliver taklet, men fastholder alligevel. Så må han skal kun spille den fremad nu. Og det lykkes ikke. Ej, hvor er det vildt. Og hvad er det, der er kommet nu her? Er det halvleg? Det er halvleg. Nej, det er ikke halvleg. Jeg er ligeglad. Det er en pause. Det er en pause inden. Men vi skal i gang med første halvleg af forlænget spilletid. Ja. Kunne vi have ønsket meget mere? Det synes jeg ikke. Jeg synes, det her det er lige præcis, hvor vi går til. Måske også næste overtid. Og så, jeg kunne godt have frygtet lidt, at efter 5 minutterne, at Lasse han var lidt nedtrykt og sådan der. Det påvirkede ham lidt mentalt, men han har spillet en fin kamp. Kom foran. Sig Fredberg har haft teten de sidste 20 minutter. Efter hans scoring, vil jeg sige, der har han haft teten. Men nu er det forlænget spilletid. Og Fredberg med bolden. Op til Torres, der havde gigant chancen til sidst. Vælger ikke at score på den. Det er meget notorisk, for når Torres har brændt de store chancer. Lad os se hjørnespark her. Marcelo, L2R2 kommer forbi en direkte modstander. Tæt på et speedboost i anden omgang. Men Son får forsvaret. Well done, Son. Lad os se her. Klumpspil. Lasse får bolden her. Son, han har altså rigtig meget energi og rigtig meget plads at løbe på, hvis han kan... Godt forsvarsspiller Walker. Forvejs et indkast til Fredberg, havde jeg ikke lige set, men... Ja, det var Son, der løb ned over linjen. Ja. Fredberg får lov at bygge lidt op herinde, omkring midten. Han får lov til at lege lidt med bolden. Selvom han er langt op på modstanders banehalvdel. Messi her, måske en kontra. Det er en 3-2 situation, det er altså farligt. Meget plads. Bækker op til Son, han er altså rigtig hurtig. Skal lave 20 goal. Prøver på det. Nej, det lykkes. Indlæg. Nej, Lasse! Han skulle have så meget med den mulighed. Han er en 3-2, og han spiller altså virkelig hurtigt.
men det gør han ikke, og Fredberg han slipper med skrækken. Og det er de her chancer, når vi er i en finale, vi ikke rigtig må misse. Ja, hvis han taber nu, så tror jeg, han vil ærge sig over den chance. Eller han ikke får formeret den chance i hvert fald. Puh, vi nærmer os de 105. Indkast nu her. Ja, lad os se her. Det er sådan, ude på venstrekanten, trækker ind af Ronaldo. Kan lave nogle lækkerier. Et speed boost, man løber over linjen igen. Fredberg er god til at lokke ham lidt, til at tage trækket, og så altså bare vise ham ud. Ja. Ud over linjen, men skænkel, det er et rigtig dårligt indkast. Taber bolden tæt på eget mål. Og så er det Lasse, der har bolden med Bale på venstre kant. Får et frispark, ikke noget... Nej, indkast sidder det, undskyld. Ikke noget frispark. 20 sekunder igen, plus lidt tillægstid, før vi går ind i anden halvleg af overtiden. Ja, nok et par minutter oveni. Og ja, ikke spilletid. Det er Fredberg, der får glidet bolden her. Måske en sidste chance, der er lagt 2 minutter til, og Torres har altså rigtig meget energi. En spansk duel her, Ramos over for Torres. Får blokeret ham. Ja, det er rigtig godt brug af L2 det her. Torres! Chance! Anden chance! Den er der! I sidste øjeblik er der altså kasse. Det her, det er afgørelsen. Måske han har et kvarter til at tage udligne. Men som kampen har været indtil videre, har der ikke været mange af dem. Men nu fik vi et overtidsmål. Puha. Det er slet ikke til at... Nej, det er ikke til at bære. Nej, det er det virkelig. Er det altid så fucking spændende, eller hvad? Det er det faktisk, ja. Der var en strafsparkskonkurrence til en 2-mod-2 kamp. Jeg tror, det til DM sidste år. Hvor den blev, var det 15-14 i strafsparkskonkurrencen. Oh, jeg tror, det er verdens længste strafsparkskonkurrence. I hvert fald dem, der dokumenterede. Aha. Og sådan, der er blevet far. Jeg ved ikke, om man er, men det plejer det at være, når man laver den jubelscene med en sut i munden. Nå, okay. Jeg har tænkt på, hvad er det for det der? Hvad betyder det på tegnsprog? Er det kinesisk? Men 15 minutter, in-game minutter, vel at mærke, har vi tilbage, når fløjtet lyder. Det kommer her. Og vi skal i gang med den sidste overtid. Har vi fundet en ny aftager til tronen? Det kunne godt se sådan ud. Her. Fredberg, han... Pakker du dig fuldstændig ind nu? Jeg havde gjort det. Hele pakken. Ja, det havde jeg. Det er bussen. Ja. Jeg havde nok lige ringet til Mourinho for at høre efter, få et par fif. Jeg har en livs beat dial, jo. Teamand i forsvaret, ja. Og så... Eller to keeper, eller et eller andet. Et eller andet sjovt. Mm. Men der, hvor du virkelig kan løbe klokken, det er så selv at få boldbesiddelsen. Ja, nu... Og så begynder nu, så er det med. Bare om at måske endda bare spille tilbage til keeperen, hvis man er lidt i tvivl. Fredberg, han gør det fornuftigt her. Det er godt spillet. Neymar, han kan også godt prøve at lukke og slukke. Meget plads. Nu her. Der er to plads ind på midten. Nej! Vil jeg slet ikke at benytte sig af muligheden. Jeg ved ikke helt, om han det var sådan noget counter. Ja, prøvede at fake sin fake, ikke? Ja. Men Fredberg er igen i boldbesiddelse. Ja, man siger, han har meget plads her på midten af banen. Ah, okay, så har han også marginalen på sin side. Happy feet. For indkasten. Ja, han er fint Step tilfreds that. Med det. Ja. Jeg tror også, han er fint tilfreds med, at med kampen forløber sig sådan her. 7 minutter. Ja, det er op til Lasse ligesom at være i offensiven og tage teten, men... Men hver gang han får Europa, så får han sparket ud til et indkast. Ja, det der, det er der ikke mange mål i. Nej, det er der ikke. Den forkerte baglinje. Og Fredberg fortsætter boldkontrollen. Ja, det er så fornuftigt spillet, det her. Det er frustrerende for Lasse, men det er virkelig fornuftigt af Fredberg. Mm. Ja, helt sikkert spil. Er den første seedet på dagen. Og det man kan sige, det er godt ramt i sportsgaming. Kan du til dem for at have ham som et første seed, selvom han jo ikke er nummer 1 på ranglisten. Mm. Og specielt Marienlyst e-sport, som har Fredberg i deres fold. Også rigtig glad for at kunne hive en førsteplads hjem, når de er ligesom i det her. Jeg kunne godt forestille mig, at han får nogle medicinske præstationer og får nogle tilbud fra større klubber. Ja, så bliver det først rigtig spændende, om det er en mand, der kan holdes på. Han virker til at have det godt i Marienlyst sammen med Dingus. De er også rigtig gode venner privat. Så spørgsmålet er, om man overhovedet vil væk, eller om det måske er en samlet pakke. Hvis man skal have den ene væk, skal du have den anden med. Ja. Det er ikke fordi, Dingus er en dårlig spiller. Jeg kunne også godt tænke, hvis jeg havde min egen organisation, så kunne jeg godt tænke mig begge to. Så det er ikke så meget det, men... Men det kan godt være, at han ikke har lyst til at komme væk fra Marienlyst. Barnevidt til e-sport.
Jeg er klar. Barcelona. Der går nok et par år, hvis det nogensinde skal ske i hvert fald. 2 minutter igen. 2 minutter Der skal altså ske noget for Lasse. Det er nok sidste mulighed nu. Ellers så kan vi altså løfte Fredberg. Og krone ham. Og Fredberg kan løfte trofæet i mellemtiden. Det er 2 tillægsminutter. Det er Lasse, der har bolden. Det er nu eller aldrig. Han mister taber den. Så skal den vel bare låses frem. Der kommer den over midten. Er det fløjtet? Det er det ikke endnu. Lasse har du sidste chance. Det har han ikke. Der er fløjtet af. Tak. For kaffe. Bliver der givet nu, og Fredberg altså vinder på dagen, og kan altså kalde sig vinder af første udgave af Elgigantens Foot Live, live her fra DS Rec. Det har været en fantastisk turnering for hans vedkommende, har spillet super igennem hele dagen. Det har været gyser, han har været igennem hver eneste gang. Det har det i hvert fald. Han har stået i upper bracket, var nede og snift til lower bracket, men formåede sig at holde tungen i munden, kom den vej igennem og gå til finalen. Kommer til Grand Final fra lower bracket og vinder 2 kampe, så kan man ikke kalde om, at det er ufortjent. Mm. Altså det synes jeg, det er flot. Og Kado, du har også på forhånd det mentale, jeg vil ikke kalde det underskud, men du har ligesom ikke fordelen, når du kommer fra lower bracket. Men alligevel formår han at vinde begge kampe. Og, altså 5-0 i den første, er bagud 1-0 i den anden, og vinder kampen og vinder 2-1. Det kan man nærmest kun kalde fortjent for hans vedkommende. Det er mental styrke i hvert fald, det vil jeg sige. Helt, helt sikkert. Så stort tillykke til Fredberg med sejren. Selvfølgelig også tillykke til resterende runner-up, der altså pladser helt ned til femtepladsen for drengene. Og til top 8, der får præmier med hjem. Alright, med lidt ekstra racer gear fra vores for en af sponsorerne hertil. Det vi gør nu, det er, at vi tager en kort pause, og så tilbage med et interview med vinderen på dagen. Lige prøve at høre, hvor glad han er, hvad han skal bruge de 20 klik på, og hvad hans tanker er fremadrettet. Så en super kort pause, og så er vi tilbage med de afsluttende tanker fra vinderen Fredberg. Alright, så sidder jeg i sofaen med vinderen, kan ånde lettet op og kan være stolt vinder af den første danske futturnering. Tillykke med det, Frederik Fredberg. Tusind tak. Var det holdt hårdt til sidst? Jamen, altså da han kommer foran 1-0, der er jeg sikker på, at jeg har tabt. Bækkelund, han er bundrutineret, og han er en klassespiller, som jeg taber altid til ham. Taber. Han er sgu min onde ånd, ham og Prime Show, som jeg begge to har slået i den her. Ja. Men jeg blev slået ud af winner bracket af Bækkelund, så jeg var rimelig sikker på, at jeg ikke kunne tage 2 i træk mod ham. Lige præcis det her med, at du kommer med allerede et nederlag, kan man sige, den her bedste ud af 3. Hvad går der igennem hovedet på dig, inden du går i gang med finalekampen? Det er sådan lidt blandet, og selvfølgelig skal man tro på det, men Bælund er bare, altså når han præsterer til sit ypperste, så føler jeg næsten, han er sammen med Arke de bedste i Danmark. Så det handler jo bare om at få ham til at præstere dårligt, og få mig til at ramme mit topniveau. Jeg vinder første kamp 5-0. Ja, lige præcis. Altså, jeg fatter det ikke, men så kan man sige, første kamp 5-0, så er det altså bare way to go, så han kom mere. Ja. Og Bælund, han lader sig ikke slå ud af et nederlag på 5-0. Nej, lige præcis. For reset, og så blev det først en gyser. Ja, sindssygt. Du har også seedet 1'er af sportsgaming, inden du kom ind til turneringen. Var det et naturligt pres, inden du rent faktisk mødte op på matriklen? Nej, det er et pres, jeg ikke lige er vant til. Okay. Jeg plejer at være blandt underdogs, vil jeg sige. Men at være seedet 1 til turneringen, det var et højt pres, og jeg havde også lidt problemer med min første kamp. Så der skulle jeg virkelig lige ind i turneringen og tænke på, at det var en turnering ligesom alle andre. Men efter min første kamp, så synes jeg simpelthen, at jeg spiller bundsolidt. Okay. Hvordan har det været at spille hernede? Fordi det er jo første gang, at DS Rec har afholdt en reel turnering som den her. Og I har siddet meget tæt, når I har siddet herude i varmestuen og spillet. Hvordan har det været at spille derude? Jamen, jeg synes faktisk, at turneringen den er gået fortrinligt. Det synes jeg faktisk, der har været... Ja, det er svært at sige, men det har været top. Jeg synes, det har været bedre end andre turneringer. Det her, det har været en god location. Det var det. Især fordi, der var ikke 200 med til den her turnering. Nej, lige præcis. Så det var ikke så crowded igen. Så ja, 32 med. Jeg vandt.
Alright. Det var sgu, det var det vigtigste. Vi ser jo tit foot mod head-to-head. Hvad er dit foretrukne format? Du har jo lige haft en del head-to-head her på det sidste, specielt i Tyskland. Nej, men foot, det er uden tvivl favoritten, det er det. Og okay. Det var faktisk også til regionals i München der, var der også foot. Alright. Der var det bare med super accounts, hvor man havde alle spillere til rådighed. Men ja, super account, min account. det var næsten det samme. Ah, ja. Så altså, det var super, det var super rent, det var klasse. Ja. Nu er det 20.000, der kan komme ind på Pondus-kontoen. Allerede besluttet, hvad det skal bruges på? Jamen, altså, jeg er en person, der faktisk overhovedet ikke tænker på pengene. Okay. Altså, hæderen og prestigen i det her, det betyder alt. Mm. Altså, penge er en ting, men du kan ikke købe dig til sejre. Mm. Og nu har jeg også lige vundet, 70.000. Så 20.000, selvfølgelig er det mange penge, men det var 70.000. Yeah. Den her titel, den betyder simpelthen så meget. Altså, jeg havde ikke engang... Inden jeg havde ikke vundet en eneste turnering. Jo, små turneringer, men ikke en major. Og nu sidder jeg her og vundet to i træk. Det er surrealistisk. Urealistisk. Jeg kan slet ikke fatte det. Jeg har lyst til at græde. Men så alligevel ikke. Det er bare lidt godt på kamera. Ja, ja, det er også det. Det må da give blod på tanden og måske give en lys fremtid. Er det også dig, vi kommer til at se en masse til i 18? Det håber jeg da. Altså, nu har jeg gennemført gymnasiet sidste år, så har jeg haft sabbatår, masser af tid til FIFA, og det har jeg også godt kunne mærke. Når fokuset 100% er på FIFA, så er det bare noget andet, end du har noget ved siden af. Mm. Selvfølgelig har jeg arbejdet, men når jeg så ikke har arbejdet, så har der ikke været lektier eller noget. Nej. Så har man kunne lægge alt til side og bare fokusere på FIFA, og det har jo udmundet sig i resultater. Og så i FIFA 18, der skal jeg så til at studere noget HA på universitetet. Det bliver svært at holde topformen så? Den her form, tror jeg, bliver svær at holde. Ja. Det er også svært at sige. Det er lidt. Jeg gider jo ikke sidde og sige, at universitetet bliver min første prioritet, eller FIFA bliver min første prioritet. Det bliver en god kombi. Ja. Altså, der skal ligge sådan nogle kræfter i begge dele. Alright. Fordi du når ikke, du vinder ikke turneringer, hvis du ikke fokuserer på FIFA, og du kommer ikke ud med et godt resultat, hvis du ikke fokuserer på uni. Så. Nej. Det er altid den evige struggle for en ung dansk e-sports talent. Men nu skal du bare tænke på, at du har fået førstpladsen. Og stort tillykke med det, Frederik. Det var en fornøjelse at se dig spille FIFA. Held og lykke i fremtiden. Og det var rigtig godt at se noget mere FIFA fra dit vedkommende. Tusind tak. Det var de sidste ord fra i dag. Vi runder af her med billeder af vinderne og interview derfra. Det har været en fornøjelse at levere noget godt FIFA for jer derude i stuen. Jeg håber ikke, det har været for cringe, for hårdt for jer at høre på sådan en uerfaren herre som mig som vært. Så jeg håber, at jeg kan vende tilbage til meget mere FIFA med jer. Først og fremmest tak til Simon, der sidder med produktionen for eSports Gaming, har gjort det solidt. Ja, lille let håndklap til ham. Og selvfølgelig også tak til alle sponsorerne. Det hedder Elgiganten, Razer, selvfølgelig EA og DS Rec her på caféen, og selvfølgelig også i Odset TV. Det har været en fornøjelse med dem alle sammen i ryggen. Ikke andet end at sige tak for en fantastisk dag. Vi ses. Moin.